Ja. Nu er jeg egentlig bare sådan at vente sig på den her bygning her, den ligesom bliver rejst. Lad os se, hvad der sker. Som der var en lille billede! Jeg er træt. Så slap af. Jeg er træt. Så slap af. Det er ikke så meget, du kan gøre. Ja, livet er lidt træls. Hvad fanden skal jeg gøre? Kan man egentlig udskifte det jord, der er der? Sådan her, sådan kan man. Sådan der. Det er ikke bedre. Det gør vi for. Sådan der. Så. Jeg ved ikke, om det kommer til at have en effekt eller noget. Jeg ved det ikke. Og hvor er min skål? Sådan der. Jeg skal lige bruge min skål i stedet. Sådan der. Så tager jeg det her jord i stedet for nemlig. Sådan der. Var det ikke rart? Var det ikke rart? Det her. Var det ikke bedre? Sådan der. Det kan I godt lide. Nå. Lad os prøve at se, hvor langt den er nået med det der konstruktion der. Men det spørgsmål er, om de skal sætte personer til at gøre det, eller hvad? Hvad skete der? Han forsvandt lige pludselig. Lol. Nå. Okay, så der er noget der. Og der er en... Er der en hule her også? Wow. Okay, cool. Jeg finder nok, at byen der er bare sådan genereret på... Bum. Lige midt i ingenting, altså. Eller hvor der bare er grotter og hvad andet. Nå, nu må vi se. Og hvad skal de nu have? I konstruktion. Okay, nu skal de bruge flere. Okay. Men nej, de har det, de skal bruge i hvert fald, kan jeg sige. Okay. Konstruktionen er stadig ikke gået i gang. Skal jeg se fat nu af, hvor fanden det der er henne? Burde jeg lave et kompas, hvis jeg havde mulighed for det? Ah, det lækker helt meget det her nu. Så prøver vi at give dem noget mere træ. Kunne være det hjælp eller noget. Så stil. Jeg kan jo sælge det i hvert fald, som sagt. Så har de noget mere træ i hvert fald. Nå, jeg skal stadig lige finde det der konstruktionsområde der. Jeg ved ikke, om det var der, hvor skiltet var. Det kan faktisk godt være, det var. Der skete noget der. Der skete noget der. Eller, nej. Nej. Nå, det var træer, der blev hugget. Jeg troede lige, at det var et sted, hvor der var begyndt at lave nogle konstruktioner og så videre. Nå, så kan vi fjerne det med. Nej, jeg skal lige læse den her også. Ah, cool. Det fortæller lidt om den der, altså, normanerne. Og vi har en chevalier. Det er en ridder, som lever på fortet. Som går rundt og... som hvad hedder det, patruljerer landet og hvad hedder det, besøger hvad hedder det kron. Pas på med at møde ham i krig i hvert fald. Og så er der en munk også lidt af hvert. Og så er der en seneschal, måske en der en production leader, måske. Noget lignende. Hold da. Så er der... Ja. En guildmaster også. Wow. Der er godt mange ting, der er sat her. Så er der kvinder. Og så er der mænd også. Der er mange ting her i hvert fald. Jeg kan ikke rigtig sådan... Jeg prøver bare at skimme det igennem sådan lige nu i hvert fald. Så må I... følge mere så godt I kan i hvert fald. Børn lever med deres forældre, vokser når de er nat. Okay. Så er der forskellige ting, som de kan bygge. Okay. Hold op, der er mange ting her. Wow. Hvad kan man få her? Så kan man få den okay, det er den der, hvad hedder det, valuta, som den har. Sådan en middelalderlig valuta, som bliver brugt af indbyggerne.
og de kommer i tre forskellige. Aha, okay, de kommer i normal, altså dinar, og så er det, der hedder agent. Argent, jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Som er, og som er hver 64 af den normale, altså den normale der. Og så er der en guld, som er hver, som er 64 sølvværd. Okay, okay. Okay, kom nu. Og så er der cider æbler. Aha. Nu. Ej, nu må vi nok hellere lade være. Der er en masse ting i hvert fald, sådan at komme efter. Det er en meget rart. Det er meget praktisk, altså have sådan en i hvert fald. Nå, lad os se. De har stadig ikke, der er stadig ikke sket noget. Nå, vi tager lige det her tre med os i hvert fald. Der er ingen grund til, at det står ude i mit ene ting. Så jeg gad godt vide sådan, hvornår de begynder at bygge noget. Når man skal gøre noget sådan for, at de vokser også. Jeg venter så sikkert på, at jeg kan få lov til at bygge mit egen hus. Det er noget med. Wow, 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 wow. Hvad står der? Bygge, bygge. Wow, hvad sker der? Nu går vi i gang med at bygge nu. Okay, wow. Bygge, bygge. Som kun en kvinde kan. Okay. Okay, dig lader det være. Wow, du er godt i gang. Hold det. Hun er hurtig til det der. Wow, wow, wow. Jeg skal nok lige flytte mig ned. Jeg er ikke til at vide, hvad hun gør nu. Hun flader nok bare området ud. Kan man lige prøve at se, om de løber tør for nogle. Wow, det ser godt nok også nice ud, det der. Lige se, om de løber tør for nogle ressourcer derinde. Det kunne være. Og du skal komme ind igen. Nå. I konstruktion. 48%. Wow, det er godt nok hurtigt, det der, synes jeg. Nå, ja, jamen, I kan få det der. Sådan der, så har du i hvert fald nok. Jeg gider ikke bruge mit cobblestone nu, fordi jeg ved jo ikke, hvorvidt om det skal bruges. Jamen, jeg skal bruge det eller noget. Altså. Heller vente til, sådan, at de ligesom skal bruge det. Så kan det jo være. Jeg ved ikke, om det er noget med, at det koster mere, eller hvad hedder det, at jeg kan få mere ud af det. At det, de sådan her behøver. Lad os lige prøve at se, om vi kan iagtage det her. Det ser rimelig nice ud i hvert fald. Så de starter med i hvert fald, og så flade jorden ud. Det er, sådan, det er faktisk rimelig godt. De gør det. Hopper lidt rundt og sådan lidt. Det er jo bare en mening i hvert fald for. Fordi personen skal jo også ligesom være sikker på, eller NPC'eren skal jo være sikker på, at han gør det. Han eller hun gør det. Hun gør det rigtigt, når hun bygger. Hun er stadig i gang. Hvad sker der? Jeg hopper bare rundt sådan det samme sted. Og så er der tre også, hun er samlet. Nå, nu begynder hun at bygge, kan jeg se. Og der samler den første. Okay, så først så flader hun ud, og så derefter bygger hun, plankerne på. Okay, god nok. Jeg har ikke lyst til sådan noget, så ødelægge for hende i hvert fald, det kunne være lidt noget i hvert fald. Men det ser, det er rimelig nice det her, synes jeg. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, at det ligesom kan være en del af spillet. At det, at man kan ligesom, man kan få NPC'eren til at gøre sådan nogle vilde ting, der jeg synes, det er simpelthen fantastisk. Spørgsmålet er lidt, hvad skal jeg gøre nu egentlig? Jeg har noget kød her egentlig. Jeg burde egentlig. Åh, hvor skete det? Hvordan kommer hun derop? Lol, okay. Sjovt. Jeg burde egentlig gøre noget ved det her, alt det her jord her, men de kan, må de ikke, de kan skifte det på en eller anden måde. Så det ser lidt mere rart ud. Hvor er det her egentlig? Det er en bygning, jeg har set før. Nej! Den har jeg ikke set før. Carpenter's House, det var den der, som de har bygget derfor. Okay, cool. Så det er sådan et hus, hvor der ikke er rigtig nogen mænd i, som de skal bruge til eller andet på tidspunkt. Og det er rimelig nice, det der. Okay. Så det her, det er syd. Det er mod sydvest. Okay, så det der, det er nord, derhen er. Okay. Jeg burde egentlig, ja, ved du, jeg laver sgu lige et skilt. Fordi så glemmer jeg det ikke i hvert fald. Hvorvidt vejen er, jeg skal hen. Jeg burde egentlig også bygge veje også. Det kunne være fucking nice. Jamen, det er sådan noget, det her projekt her, det bliver rigtig interessant, synes jeg. Fordi nu kan jeg, nu er der lige pludselig mulighed for os at gøre en masse ting. En blot at bare sidde. Eller blot at bare så bygge. Alene. Nu kan man få folk til at bygge og sådan lidt. Ej, jeg synes, det er skidespændende der. Nej,
nu er bare i gang med at bygge. Fortsætter med at bygge. Nu må vi se. Jeg sætter den... her. Nej, det gør jeg ikke. Spørgsmålet er lidt, om jeg skal... flade det ud. Jeg flader lige det her ud her, fordi så ser det lidt pænt ud. Men så er jeg nu også med til at bygge lidt. Jeg ved ikke helt, om på et tidspunkt, de begynder jeg selv at bygge veje på. Det tror jeg faktisk godt, at jeg kunne finde på. Vi gør bare sådan her. Fordi så... sætter vi den der, cirka. Så... syd må være der. Og... nord må... bare lidt. Vest må være der. Og... det må være der, sådan der. Yes. Og... nej, nu har jeg skrevet det forkert. Kom til at skrive nord der. Sådan der. Godt så. Nu er jeg i hvert fald til sådan nogen til at finde ud af i hvert fald. Nå. Mens det hus der er færdigt her. Så tager vi lige hurtigt en kort